folkene, så i dag der skal vi spille Rollerdag. Og jeg har allerede spillet lidt i det, og jeg har kun 2 ting, fordi jeg ikke har fået så mange af de der steder, hvor de kan holde i. Lad os prøve at se, hvordan det går, om vi vinder. Eller taber. Okay. Det tager lidt tid. Nu er den der snart. Loader. Okay. Det er ret irriterende at vente så langt. Men nu er den der snart. Og nu længere med at lige virke lidt. Jeg har 2 ting. Det har jeg allerede sagt. Det er ret gode ting. Nej, de er lort. Jeg har denne her. Og så har jeg denne her. Og selvfølgelig så har vi den lille. Lad os prøve at se, om der er en eller anden, der sidder med lyd. Nej, hvorfor bliver det lige rain? Eller mine's rain. Seriøst. Okay, vi begynder lige om lidt. Hvornår begynder vi? Og der er selvfølgelig ikke nogen, der ser med på. Det var en eller anden, der taler. Altså inde i spillet, så alle kunne høre om. Og hvis jeg dør, så blæser jeg hen og prøver at se, hvem der vinder. Hvis vi når at dræbe alle 14 minutter. Fuck, jeg er den eneste, der er stadig den her vej. Altså, kom nu, mand. Kom nu. Ej. Seriøst, en derovre. Ej, det er en fucking ko. Ja. Fuck it is. Du sidder der og gemmer. Du er på lang sigte. Og nu. Skyd. Okay. De skyder virkelig hinanden herovre. Du er blevet opdaget. Nej, du må ikke dø. Du må ikke dø. Ikke noget. Godt, du døde ikke. Lad os gå videre til den næste. Vi har sgu da ikke nogen ved flaget i fucking... Vi har ikke nogen, der beskytter. Eller jo, nu kommer der en hjem. Du er blevet opdaget. Lev med det. Der er nogle venner, og der er lød en af dem. Og så... Alligevel så går du derned. Ja, vi har en tilbage.
hvorfor bliver han egentlig... Jeg skulle lige til at sige, hvorfor bliver han egentlig kun ridset? Vi tabte. Det er bare surt. Vi tabte. Next battle. Hvorfor tog jeg den her ting? Orange. Det